Kan man lave kunst og en kommerciel succes på samme tid? Sagtens. Jeg synes, Beatles gjorde det jo rimelig godt. Altså, det var de så allerede en kommerciel succes, men så formåede de også at lave noget helt sygt kunst, og det solgte jo bare. Man var i 2003, tror jeg, det blev opgjort, at de havde solgt 1,3 milliarder plader, ikke? Det er satme meget. Men ja, det kan man godt. Men igen, det kan man kun, hvis man har et godt skelet. Altså, så er det lige meget, hvilken flæsk, man putter udenpå. Hvis bare skelettet er godt, så er stærkt. For eksempel Ole her, har jo godt skelet, ikke? Gode muskler og sådan noget. Ole, han, hvad vil du være, Ole? Du vil være en utrolig velskrevet sang. Jeg kunne godt være The White Album, måske. Du har også lidt White, altså det vil sige gode muskler og godt enormt bygget. Godt skelet. Og så lidt krydder også. Og hvilken sang vil du være? Jeg vil nok være sådan en kraftig nedbarberet. Hvis der er sådan en akustisk Tina Dickow sang måske. Eller en akustisk nedbarberet hit, sådan helt ind til benet. Eller også bare helt sådan en Sex Pistols B-side på halvandet minut eller sådan noget. Larmende, tyndbenet og enormt uinteressant. Og hvilken sang vil du være? Jamen jeg vil nok være en god sådan en stor, lidt sådan en stor, storladen kæmpe hit. Jeg vil jo selv personligt sige, at jeg er Don't Wanna Miss a Thing med Aerosmith. Tænker jeg. Sådan helt ude i sådan en, altså, kæft det er stort. Men altså. Er dommerkomiteen enig? Ja, altså, det er et kæmpe skelet, vi har med at gøre. Altså, det vil sige, virkelig velskrevet. Og også fyldt med alt muligt lort. Alt muligt lort. Ja, lige præcis. Men det virker.